skal ikke være nogen hemmelighed, at bilen her foran mig, første gang jeg så den på billeder, der var jeg slemt skuffet. Det var i og for sig ikke på grund af bilen, fordi den ser i sig selv rigtig, rigtig godt ud. Det var en lille, men ret stor ting på den her BMW. Det var nemlig nyrerne. Den nye BMW 4-serie har fået, ja, kært barn har mange navne, men et sæt solide fortænder, er der nogen, der vil sige. Det blev vist på konceptbilen, og der tænkte jeg, ja ja, det er koncept, men tror du det eller hvad, BMW, de gik sgu videre med det. Jeg har ikke helt forstået det. Jeg skal være helt ærlig at sige, at det ser bedre ud i virkeligheden, end det gør på billeder, men jeg kunne altså bedre lide de gamle nyere, som var i hvert fald halv størrelse af det der. Det ændrer ikke på, at resten af bilen ser drønhamrende godt ud. Modellen her, det er en BMW M440i, og den starter ved 919.000. Men lad os lige hoppe en tur ind bag rattet og se, hvordan der ser ud herinde. Har du bare kørt en ny BMW, så er det ikke fordi, at du bliver skide ophidset af det nye instrumentbord, fordi det ligner stort set alt andet ret og så videre. Men det der er med 4-serien, det er jo, at det er jo en lidt en praktisk bil, ikke? Der er jo et bagsæde. Det tænker jeg, at vi lige skal se, om vi kan komme ind på. Jeg har indstillet forsædet. Prøv at se her. Jeg kører lige frem, så jeg lige nemt kan hoppe ind. Jeg har indstillet forsædet til mine 186 cm. Lad os lige se, om det går. Der! Åh, oh, det kan jeg faktisk. Der er lige lidt med lofthøjde. Du skal ikke have særlig højt hår, så kommer du faktisk i problemer. Men udover det, så sidder man faktisk ret fint. Og BMW har der også lige sådan en lækker detalje, så man faktisk lige kan sidde og hvile sin arm. Det er helt ok. Men nu vil jeg faktisk lige hoppe ud af det her bagsæde, og så vil jeg faktisk finde ud af, hvordan den er at køre. Hop med. Prøv lige at se her. Det der, det er sådan en ægte US-style, at den lige bliver sendt frem til en. Men det er faktisk meget rart. Der kan man sige, der er alt, som det plejer. BMW har lavet en vanvittig skarp køremaskine. BMW M440i xDrive er det ypperste, du kommer inden for sådan en standard 4-serie. Du vil have den ypperste, så skal du op i en M4, og så er du altså op i op til 510 hestekræfter. Men den tager på et andet tidspunkt. Det her, det er en xDrive, og det er faktisk den eneste måde, at du kan få en 6-cylindret BMW 4-serie på. Motoren er en 3 liters med turbo, som yder 374 heste, som arbejder sammen med et mild hybridsystem, som man kan sige, det er ikke noget du bemærker, mens du kører, men det har alligevel 11 ekstra heste, som hjælper med. 0-100 er klaret på 4,5 sekunder, og det er faktisk rimelig hurtigt, men det er altså også takket være firehjulstrækket, som bare sikrer, at alle de der 374 heste bliver leveret ned til asfalt. Topfarten, ja, det er ikke nogen overraskelse, den er begrænset til 260, som en hver anden tysker. Jeg har også haft lejlighed for at køre BMW's 430i, som er udstyret med den lille 4-cylindrede turbomotor, som yder 258 heste. De er ret sammenlignelige, og så alligevel overhovedet ikke. M440i lidt mere skarp, langt hurtigere. Og så har den også en anden vægtning i styretøjet, som man lynhurtigt lægger mærke til, som faktisk føles endnu mere sprødt. Så er det lige det med lyden, som BMW 430i ikke kan klare. Prøv at lytte til det her. Så er der vel lige sport. Irriterende måde at ændre gearskiften på, når du sætter tingene i sport. Den kommer med sådan en ryg, som om at den hele tiden hopper frem, og det er helt sikkert for at skulle få det hele til at føles lidt mere hurtigt, lidt mere vildt,
men i virkeligheden så gør den bare bilen mere ustabil, og det er faktisk ikke særlig fedt, når det går lidt stærkt.